Jeg hedder Sara Grønevald. Altså, jeg har altid været vild med makeup, og jeg har altid været vild med at finde nye produkter. Altså mine favoritter. Masterpiece Max Mascara, den klumper ikke, den giver fyldige vipper. Og så holder den, altså lige så let den er at tage på, lige så længe holder den. Det her, det var mine favoritter fra Max Factor. Jeg håber, I kan bruge dem til noget.